I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots. Ikke en skid. Hun er oppe der, hvor svinger af det der bue der. I'm fast as fuck, boy. I kan ikke bare holde sig der. Jo, vi kan. Vi gør sgu forvente med dig. Og lad mig køre ind i mig, Christoffer. Jeg har lige... Got him! Ikke gør mig lidt. Hvad der? Hej. Sorry. Wow, Det gik ikke. Ja, sorry. Okay, jeg skulle lige have det under control, okay? I stedet for radioen fra. Så synger han bare, skitter med dinga. This my shit. All the girls stomp your feet like this. Det er pænt reddet, der er det miso. Hvad er der med jer at lave streger bag ved mig? Det er ikke noget, vi laver op på dig. Ketchup. Ryk dig! Jeg fik det ikke engang med. Jeg fucker op på Sassy hvis jeg fucker skoen for at spærre for hende. Han fik mig til at gå big time. Hvis det gik Det skal sige tilbage, man. Det er disrespect, brother. Nej, jeg var foran hende. Yeah, right. Ja, Jeg kører fordi han overhalede mig, og så kom, da vi kom til sådan et slinger, eller sådan et smalt sted, så kørte jeg ind i hans bagdel. Break check, 10 sekunder, du won't. Yahoo! Jeg er jo pussy, you won't. Jeg gør det også, siger det. Så fucker jeg selvfølgelig op lige sådan. A little longer than a few minutes later. Han gjorde. Jeg tager Hello there. alt aldrig. Han gjorde. Hey! Bro, please. Så kører vi så! Så kører vi kraftedeme nu. Nej, Christoffer. Hold da ferie, dyk. Okay, hvad skal der lige på den danske, mand? Hold da ferie! Sådan rigtig sådan farmoragtigt. Hold da ferie! Hold da op. Åh, lækker lov. Hvor er det fløj. Ej, er der kun ét land? Ej, det er næsten trist. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ej, så fuck op i det sidste. Jeg så det. Kan jeg? Sådan. Hvor god. Hvis det går fint meget med så fucker hinanden op for hårdt. Men det var også kun fordi, I ventede på mig. Nej, Igen, hver gang jeg lander på sådan. Hver gang jeg lander sådan lidt, så fyrer jeg bare lige op. Jeg skal altså virkelig til sende det fortsætter. Jamen, det er fordi, jeg drikkede is. Tager du pis på mig, mand? Jeg skulle til at sige. Jeg putter bare 100 kroner på mig selv. Men hvad sagde du? B hvad? BF 400. Nå, den. Ej, den er grim. Jeg troede ikke, jeg nåede det. Jeg siger, om du får en durum, så kører ikke Christoffer kun. Altså, det... Han har 2 donuts for dig. Ja, altså, jeg vil sige, det startede jeg med at gøre første, den anden. Fordi at sådan, han valgte at holde stille. Wait a minute. Something ain't right. Han valgte at holde stille. Jeg gjorde det. Jeg tror, man kigger på miso. Jeg er for flot til at ikke kigge på. Stop the cap. Det er hvad? Hvad så gik? No bullshit. Hunsker.
Din fisk. Baghjulet. Få sådan en boost efter det. Når du sådan flyver, så prøv at lande med shit bagdækket. Hvis jeg viser jer på mine recordings på det der GTA recording, og så mange af jer har landet med den. Jeg ved det, hvis jeg har lært dig det. Shush. Nej. Du gør det med vilje, lad være. Jamen, jeg gider ikke høre, hvordan jeg har brugt dig. Nej, men du Nej, jeg ved... faldt ud over kanten, hvis du så det. Nej. Jo, hvad gjorde? Nej. Men I ved, at piger har brug for at brokke sig, og så når de er færdige med at brokke sig, så er det bare, hvad det er. Jeg skal skide. Nej. Ja, du nåede det, Christoffer. Jeg var også bange for, at du kunne nå det lidt. Nej, men det lignede også, at jeg kunne. Men, Ja, det tror jeg også. Christina. Bananer. Oh. Just like that. Wow, this was... Hun skulle spille smart. Wheelie. Spiller sig jo, så det er sådan lidt... Det er jo ikke over You os. bitch and wheelie. Nej, men det... Er du klar? For helvede tango. Tænk over, jeg blev der at tale. Har vi så sagt Han vinger? har taget sin egen også. Ej, det bliver jo ikke godt, det her. Jeg håber, det er fuldtunet med så. Jeg ved faktisk... Det skal lige siges, den her jeg har, ikke også? Den jeg bruger lige nu. Jeg ved ikke engang, om jeg har tunet den eller noget. Bare lige. Det er min på den der. Okay, der Nå, okay. Det har hun. Det har vi så faldt af. Ja, det var det jo af. Vi så faldt af. Nej, hvad? Han faldt af fra starten, og jeg prøvede at wheelie for lang tid. Vent lidt, hvordan fandt? Kan vi komme op der? Ja, sagtens. Du skal bare wheelie lidt, så skal nok komme igennem. Ej, hvor er det dumt. Nej, det er det her, jeg hader. Du elsker det her med. Hun havde Nej, den jeg her hader mand. det. Jeg hader det, hun har selv valgt det. Men Miso, hvis jeg så taber, og jeg skal at jeg så skal give dig en kebab, så skal jeg have dit nummer. Nej, hvad får du kraften med, mand? Lige meget. Jeg skal jo overføre til dig. Hør her, det er den mest lortede scorereplik, jeg nogensinde hørte. Min mor fik præcis den samme, da hun var i Aalborg, mand. Hun var i Aarhus. Hun var en, der spillede ude over hende. Du har ikke med vilje! Nej! Det var ikke engang... Nej, men det var egentlig bare for sjov, jeg sådan... Med replikken der, men ellers så altså, mener jeg det faktisk på en... Nej, altså på en alvorlig, så mener jeg det jo faktisk, fordi... Ellers så kan han ikke rigtig få sin kebab. Det er rigtigt. Hvad sker der så? Altså, det kommer an på, hvordan han så ud. Hvis det skal efter mig. Han var blond, han var høj, han var muskuløs, og han var advokat. Sidst. Og så tror jeg... Han er... Se, det eneste jeg har hørt, ikke? Det var, at han er en 10 ud af 10, men han er blond. Jeg fik med helvede. Hvad er du, din... Nå, du er gulerod, det er rigtigt. Nej, det er præcis. Det var kun... Du er faktisk bare... Du... Hør, for mig, så ser jeg det ikke som en blond, Chris. Du vil altid... Du vil altid være en perfekt makrel. Nej, så fast i 3! Christina? Jeg prøver! Jeg fucking prøver, Miso! Hvordan? Wow, der er en lille stup, der swapper mig op. En skulder, vi så regnet med. Hvis Ja, vi okay. ikke dig nu, ikke? Nej, det gør I ikke. Vent på mig, boys. Nej, I gør Nej, ikke. ikke mig. Ikke mig. Jeg er på vej til det. Jeg er så tæt på. Ja, nu skal jeg på den her. Så gør jeg ikke. Ja. Men det var kun fordi, jeg kørte ind i den. Der får jeg det hele op. Personal best. 22. Ja. Jeg har ikke rigtig noget valg. Jeg har bare et mål, og det andet dernede, så er der noget. Jeg kommer lige der. Noget af det, jeg er der i mål. Sådan. Okay, jeg var så tæt på. Ja, det skal lige siges. Jeg ved ikke, hvad min emote er. 9.000 for ikke at finish det segment lige. Working on the deck. Salute. Vi er sådan nede, og jeg tjener lige $200
Download battle på telefonen nu. Nu er faktisk lige til det. Okay, min mor er crazy. Ja. Nu har du mødt hende stadig. Hold din med dem. Super lort. Mig? Prøv det nu. Det var det var flere år. Var det ikke sådan dig, der knip? Blackmail. Blackmail. Lige så jeg klapper dig ind i det. Gør som jeg siger, jeg sender det når. Hvad tager vi? Det ved jeg ikke. Jeg tager den, jeg plejer, tror jeg. Okay, hvad hedder det? Der er sådan en der hedder Friends inde under metal, for det er der er en link, I kan, eller jeg har i hvert fald sendt mit, så kan I lige, altså, så kan I lige spørge mig, eller det er så jeg skal spørge hende. Nej. Det var det sendt inde under Discorden, jeg har lavet en kategori til den. Okay, gør mor. Og nu her. Smånga Sasa, vostretto di mata. Jeg vil gerne hjem. Ej, så har jeg taget jeres custom badges, mand. Ja, okay, au. Jeg giver dig boost. Au, hvor det var. Okay, det havde set sygt noget ud, hvis det ikke var flere missede checkpoint. Hvad nu? Hvad nu gjort? Jeg er så forvirret i det. They see me rolling. They hate it. You two should shut the f*** in it. I got me run dirty. Jeg kan se på motorcyklen, der skal have noget hævn. Det er ikke mig. Jo, Hallo, ja, det er mig, der er på andenpladsen. det er lige præcis. Hvorfor mig? Du ved hvorfor. Vil du vild? Jeg bliver beskyldt for noget, jeg ikke har gjort. Du har du gay. Hold up. Eller sagt. Jeg har sådan en dårlig med det. Det kan være forklaring, hvis den der. Tag på et andet tidspunkt. Ja tak, Ej, jeg står ved kortet. ja, nu er her, tak. Nej, jeg står ved kortet, jeg gider ikke Hvis du gerne vil have det... Hvis du gerne vil have... Nej! Jeg fløj over. Hvor jeg fløj over. Du fløj for langt, Miso. Ja. Jeg fløj ud over. Det gør jeg bare. Okay. Jeg klemte fucking filmen. Nej! Det gør den automatisk i baggrunden. Du skal bare tage på knappen. Så optager den de sidste 5 minutter. Det hun ikke har gjort. Hej. Man hører, den optager hele tiden, og så cutter den bare 5, altså fra du trykker på knappen 5 minutter tilbage. Det er, hvad den tager. Så alt det, der Den sker, filmer det er, nu. den optager. Ja, den filmer hele tiden, og så snart du trykker, så tager den 5 minutter tilbage. Så sekund, du trykker, så og hele det er jeres skænderi, der er i fod faktisk. Ja, basically. Nice. Nu får vi views. Nej. Den del, jo. Din har i hvert fald. Men husk, jeg redigerer den. Jeg kan altid fikse faktisk tingene. Jeg vil meget gerne have, hvad fanden der foregår. Jeg er så forvirret. Jeg missede sådan pænt meget sådan der, hvor jeg skulle lade den. Fløj over mig. Nej, men hvad fanden jeg nu har gjort? Jeg har ikke gjort noget i dag, i hvert Jo, fald. du Der er kun et lap i det her. Så er det easy. Nå, det skal sige. Miso, så skal du ikke færdiggøre. Du skal ikke færdiggøre, før jeg kan nå det. Jeg er bare ikke fucking... Nej, Det tager vi på et andet tidspunkt. nej, hvad nu her? Nej. Miso! Miso, please. Backflip. Jeg kører bagud. Giv mig Christoffer. Kan du balance? Jo. Jeg tror, jeg er der lige om lidt. Ja, jeg er her nu. Jo. Det var lidt.